Virus, de er jo ekstremt små. Hvis vi siger, at virus er en golfbold, så er hullerne i masken på størrelse med en fodboldbane. Hele foråret der har sundhedsmyndighederne meldt forskelligt ud, når det kommer til mundbind og coronavirus. Der er ikke rigtig særlig meget viden for, at en maske beskytter dig selv. Hjælper det egentlig at gå med maske for munden? Helt klart nej. Vi kan tro, det kan give en falsk tryghed, hvis man i det offentlige rum går rundt med masker. Og så kom kravet om, at vi i offentlig transport skulle have det på. Nu bliver det et krav. Uanset om der var andre mennesker i bussen eller ej. Og det gjorde man, fordi smittetrykket, i hvert fald på det tidspunkt, var stigende. Hvis vi alle sammen bruger mundbind, så får vi en forebyggende effekt. Men selvom der er meget uenighed, så lad os lige slå én ting fast. Mundbind som ren teknologi virker. Lægerne har brugt dem siden 1910 for at begrænse smitte, f.eks. med pest. Men det, som læger, sundhedsmyndigheder og forskere de er uenige om, det er, om det giver mening for helt almindelige mennesker at gå med dem i det offentlige rum, eller om det bare giver os falsk tryghed. Kan du forstå, hvis der er nogen, der måske er forvirret? Og der er der ingen tvivl om, der har vi ændret position, vi er blevet klogere, vi har set dokumentation. Hele forløbet har været ret forvirrende, fordi forskellige kilder har sagt forskellige ting om forskellige mundbind, og det har været rimelig svært at finde hovedet hale i. Uanset hvad, er mundbind blevet en del af vores virkelighed, og jeg vil gerne vide noget mere om dem. Derfor er jeg taget ud for at finde ud af, hvilke mundbind der egentlig virker, hvilke der måske er til gene, og hvilke der faktisk kan være direkte dårlige. Goddag. Hvad er det, I laver her? Jo, vi tester jo alle mulige typer af mundbind og masker. Force Technology er et af de eneste steder i Europa, der må teste og certificere mundbind og masker. Det, der foregår herinde, det er jo en meget praktisk test af et personligt værnemiddel. I kammeret er der en salttåge, og hvis noget af salten slipper ind i masken, så kan vi måle det. I øjeblikket der tester de omkring 100 forskellige mundbind om ugen. Med de her mundbind der ser vi måske en tredjedel, der dumper. Et godt mundbind det er et mundbind, som brugeren kan holde ud at have på, samtidig med at det filtrerer brugerens udånding eller nys. Før jeg snakker videre med Rasmus, vil jeg lige klarificere. Mundbind og masker er to forskellige ting. Ansigtsmasker er personlige værnemidler, der er lavet til at beskytte den, der har den på, mod at indånde farlige ting. Det kan være slibestøv, det kan være partikelforurening, eller det kan være biologiske farer som virus. De er bare ikke så behagelige at have på i lang tid ad gangen. Mundbind derimod, de er primært designet til at beskytte andre mod din udånding. Det er medicinsk udstyr, der bliver brugt af læger og kirurger, som sørger for, at deres patienter ikke risikerer at blive smittet. Og så er det dem, Sundhedsstyrelsen anbefaler, du bruger for at forhindre at smitte andre med corona, hvis du selv er smittet, måske uden selv at vide det. Og så er det det, Søren Brostrøm går med her. Et stofmundbind eller community mask, som de også bliver kaldt. Ironisk nok er det ulovligt at sælge sådan et her som andet end bare en beklædningsgenstand. For det skal nemlig ikke leve op til nogen krav om hverken filtreringsevne, åndbarhed eller sådan generelt materialekvalitet. Lad os se, hvad testlaboratoriet siger til det. Altså, deres store force er, at de er til at have på. Men altså, det er en stor faktor for at få folk til at gå med maske. Ikke? For den enkelte forbruger, så er det umuligt at se, om filtreringsevnen er der. Og det er også derfor, vi synes, der skal stilles nogle krav. Har I testet dem? Vi har testet en del efter de krav, der er til både mundbind og masker. Og det har de selvfølgelig lidt svært ved at leve op til, i og med, at det er lidt en anden type produkt. Vi har et par gange prøvet at spørge Sundhedsstyrelsen, hvordan de forholder sig til at anbefale et produkt, som hverken er testet med hensyn til kvalitet, eller om det overhovedet virker. Kort sagt, om risikoen for dårlig mundbind giver en falsk tryghed. Men det har vi ikke kunne få svar på. Jeg tror, man skal være opmærksom på med det her med dokumentation osv., det er aldrig sort-hvidt. Og det vi går efter i forhold til både engangsmundbind, som er meget veldokumenteret, men også i forhold til de her stofmundbind, som er knap så veldokumenteret, måske ikke har den samme filtreringsgrad, det er, at det alt andet lige er bedre end intet mundbind. Spørgsmålet er bare, hvor meget bedre er det egentlig, kontra hvor meget bøvl det giver? Og her der siger den norske studie noget interessant. I en situation, hvor der er 1,9 nye tilfælde per 100.000 borgere per uge, der vil lidt over 200.000 personer skulle bruge mundbind helt perfekt og uden fejl i en hel uge for at forhindre et nyt smittetilfælde. Men pointen, siger Sundhedsstyrelsen, er, at mundbind er effektivt der, hvor det er svært at holde afstand. Lad os lige prøve at kigge på, hvorfor det godt kan give mening at gå med mundbind, når man ikke kan holde afstand. Mundbinds filtre er generelt ikke finmasket nok til at fange virus, der flyver rundt alene. Viruser er simpelthen virkelig, virkelig små, hvis de flyver rundt alene. Men når man taler, når man hoster eller nyser, så kommer viruset ud i små vanddråber. Det er dem, mundbindet skal fange. Eller i det mindste bremse, så det ikke ender med en sky af dråber med potentiel smitte.
Lad mig lige vise det med en lidt uvidenskabelig kopi af et ellers meget videnskabeligt forsøg. I det rigtige lys kan man se, at selv stofmasker begrænser mængden af små dråber, der kommer ud, og hvor langt de flyver. Det er ikke lige så godt som mundbind og masker, men det er stadig bedre end ingenting. Forsøget her tager bare ikke højde for de mange måder, man kan bruge sit mundbind forkert, uanset om det er stof eller om det er kirurgisk. Man kan røre ved det før, under og efter brug, man kan sætte det forkert, man kan tage det om armen, man kan vende det forkert, og udover at det ser dumt ud, og det er klart, det ser elegant ud, når jeg gør det, fordi jeg har 20 års erfaring. Så forringer det altså også effekten. Hvis man bruger det helt forkert, så kan det potentielt gøre mere skade end gavn. Og selv hvis du bruger mundbindet helt fuldstændig korrekt, så er det altså ikke et bedre våben mod coronasmitte, en hygiejne og en meters afstand. Den risikoreducerende effekt af sådan et mundbind, den er måske i bedste fald det halve af meteren. Så derfor kan det ikke erstatte meteren, eller de 2 meter. Men hvis jeg lægger det oveni, og jeg samtidig holder afstand, så får jeg et ekstra lag af beskyttelse. Det er ikke perfekt, men det ligger et ekstra lag af beskyttelse ned. Nu har vi brugt et par uger på at have mundbind på i den offentlige transport. Jeg har lidt vendt mig til det, men er lidt træt af, at mine briller de dukker af det. Hvad synes du om at have mundbind på? Del det ned i kommentarfeltet. Husk at abonnere, og så ses vi i næste video.